Hallo Cornelius. Hallo. Tusind tak for at du kom med mig på min kanal YouTube. Ja, tusind tak. Jeg må være med. Ja, du er fra Hamburg. Ja, jeg kommer oprindeligt fra Hamburg og kunne ikke tale dansk, inden jeg var op i 20'erne. Så jeg har lært dansk undervejs her på jobbet. Og her taler vi jo ikke ret meget dansk med hinanden. Så du har været her i Danmark i mange år? I Sønderjylland i rigtig mange år, ja. Okay. Så betragter du dig selv som tysk eller dansk? Nej, ikke rigtigt. Altså jeg føler mig som nordschleswiger. Ja, jeg vil nok sige, jeg betragter mig, altså jeg føler mig nok som nordschleswiger, men eller som del af mindretallet, men jeg er ikke indfødt, så jeg er ikke fra Nordschleswig. Så folk fra Nordschleswig, de betragter mig nok som indvandrer, vil nok have det. Jeg synes nok, jeg tilhører mindretallet, altså i og med, at jeg har været aktiv som journalist her i så mange år, så folk de kender mig, går ud fra i hvert fald. Altså de ved, hvem jeg er, og at jeg bor her i landsdelen, og at jeg arbejder for mindretallet, og at jeg giver alt, jeg har for der Nordschleswiger, så jeg bliver nok betragtet af en del af det tyske community her i Nordschleswig. Men jeg tilhører ikke mindretallet på den måde, at mine forfædre også kommer herfra og så videre. Så der er måske en forskel, jeg ved ikke rigtigt. Det er så et vigtigt spørgsmål, altså den der identitet. Hvem er jeg egentlig i den her sammenhæng med mindretal og flertal og indvandrere, eller er jeg indvandrer, eller er jeg mindretal og så videre. Det er svært at svare på, og det undersøger også mindretallet selv. Det har de også beskæftiget sig med rigtig meget, og det er også en proces, som hele mindretallet gennemgår lige nu, at finde ud af, jamen hvem er vi egentlig, og hvem er del af mindretallet, hvem er ikke, og er det vigtigt, at man ved, om man nu er del af mindretallet eller ikke, eller er det vigtigt, at man bare føler sig som en del af mindretallet. Er det så også så vigtigt, at man er født ind i mindretallet? Hvad vil jeg? Der er så mange spørgsmål, der har med identitet at gøre. Cornelius, jeg har interessante spørgsmål til dig om, hvor mange mennesker, som læser der Nordschleswiger. Der Nordschleswiger. Der Schleswiger. Så i Schleswig bor omkring 15.000 mennesker. Der tilhører de tyske mindretal. Findes der statistikker over for mange af dem læste der Nordschleswiger i 2024 og 2000. Vi kan ikke rigtig sammenligne det, fordi den avisen på papir, den findes ikke længere hver dag. Den findes nu kun hver anden uge. Altså hver anden uge udgiver vi en printavis. Hver 14. dag kommer en papiravis. Men du kan ikke købe den i butikken eller sådan noget. Du skal abonnere på den. Og vi sender den kun ud til folk, der betaler, og folk, der på en eller anden vis ikke kan læse digitalt, eller vil læse digitalt. Altså den er kun, så at sige, til de ældre, eller dem, der ikke vil læse den digitale avis. Så det er ikke noget, vi sådan går ud og sælger. Vi lægger ikke så meget arbejde i det. Vores arbejde, det lægger vi i det digitale. Vores website og i appen, og videoer og podcast og så videre. Så vi er en digital redaktion nu. Okay. Men dengang, altså for 25 år siden, sådan cirka år 2000, jamen der kan man sige, at vi måske havde sådan 2.000 til 3.000 abonnenter. Det vil sige, der er jo lidt flere, der læser en avis. Hvis du har en abonnent, så læser måske 2 eller 3 avisen, så måske lå vi omkring lad os bare sige 5.000 læsere til daglig. Det er et optimistisk tal, vi nok have det. Sidste år, 2024, der nåede vi ud til sådan cirka mindst 15.000 per dag. Altså mange flere, end vi gjorde, da vi bare fandt på papir. Vi når ud til mange flere nu, end vi gjorde dengang.
Måske det skyldes, at mange og flere mennesker, især unge, læser digitalt end papir. Ja. Danmark er et meget digitalt land. Okay. Meget digitalt. I Europa er Danmark førende på det digitale. Så derfor var det ikke så svært for os at skifte, fordi det er meget billigere at producere digitalt indhold, end at producere en trykte avis. Papir er rigtig dyrt, og distribution i Danmark er også rigtig dyrt. Altså at sende avisen ud til folk, det er rigtig dyrt i Danmark. Men alle har en mobiltelefon, alle har computer i Danmark, så det er meget nemt at konsumere nyheder på en app eller på sin mobiltelefon. Det var det dengang, vi gjorde det, altså for 5 år siden næsten, februar 21. Der var det sådan, at det var nemt i Danmark, men det ville måske ikke have været så nemt i Tyskland. Altså i Tyskland er man slet ikke så digitalt, som man er i Danmark. Altså de indhenter lidt nu, men det tager lidt tid for tyskerne, altså syd for grænsen. Og her nord for grænsen er det tyske mindretal, den er i det her tilfælde er de meget danske, altså meget digitale. Ja. Hvor mange enestående besøgende fra Nordslesvig har jeres hjemmeside? Det skifter. Altså det kommer an på. Hvis der er ferie, så har vi rigtig mange læsere fra udlandet, fordi folk holder ferie i udlandet, og så læser de os derfra. Måske de fleste af dem er fra Tyskland? Mange af dem er fra Tyskland, ja, det er rigtigt. Altså også, ja, man kan godt sige de fleste. Altså lidt over halvdelen kommer fra Tyskland. Okay, lidt over halvdelen. Men man skal også huske, at vi har mange der pendler hertil, altså der arbejder i Nordslesvig, og de bor i Sydslesvig. Pendler mellem Tyskland og Nordslesvig. Så de vil gerne vide, hvad der foregår her i Nordslesvig, hvor de arbejder, men så bor de i Tyskland og læser også i Tyskland. Så. De kan man ikke rigtig stole på, er det nu folk, der har med Nordslesvig at gøre, der læser os, eller ej. Men vi er ret sikre på, at vi når ud til størstedelen af mindretallet. Det er vi ret sikre på. Altså mindretallet, de læser os. Måske ikke hver dag, som de gjorde, dengang vi havde den trykte avis. Men der vidste vi heller ikke, hvor mange læser egentlig avisen. Vi ved, at de købte avisen, altså de abonnerede på den, og de havde den i deres postkasse, men læser de den også? Det vidste vi ikke rigtigt. Men nu kan vi godt se, okay, der er så mange tusind hver dag her i Nordslesvig, der faktisk læser hvad vi skriver om. Og hvor stor en procentdel af dem er fra Nordslesvig? Altså, det ved vi ikke rigtigt, fordi det er ikke muligt for os at spore, hvor præcist folk kommer fra. Eftersom TDC, altså Danmarks største telekommunikationsudbyder, de sidder i København område. Hvis du har tilgang via TDC, så siger IP-adresse, at det sidder i København. Så vi ved ikke rigtigt, om de sidder her, nogle gange i hvert fald. Altså, så det er ikke rigtig pålideligt her. Danmark er ikke stor nok for virkelig præcis kunne sige, hvor mange vi nu har her digitalt. Men vi ved, at det er en stor del, der kommer herfra. Det kan vi også se på deres indstillinger. Altså, hvis de nu har computeren sat på tysk, eller sådan, så kan vi også se det. Og det er en stor. Hvor stor en procentdel er fra Danmark? 30? Ja, lidt mere. 30%? 40%. Okay, 40%. Okay. Og der går vi ud fra, at den største del af de her 40%, de tilhører mindretallet. Altså det tyske mindretal. Eftersom vi skriver kun på tysk. Vi har agenturindhold, som er på dansk, når det gælder idræt, altså sport, fodbold og så videre. Det har vi på dansk sådan lidt kørende, men ellers kun på tysk. Okay. Cornelius, vi snakkede om det digitale version, som jeg tror, at mange unge mennesker læser. Så hvordan kan I tiltrække
flere unge læsere fra området Nordslesvig? Vi har ikke sådan en ungdomsredaktion eller sådan noget, fordi det tror vi ikke rigtigt på. Vi tror ikke på, at unge de vil læse kun om unge. Det har de deres medier til. Altså der findes så mange TikTok- og YouTube-kanaler, som er bedre til at lave unge underholdning osv. Men det vi kan, det er at være relevante og at skrive om de emner, som er relevante for unge. Uddannelse er også politik, klima, transport. Det er også vigtigt for de unge. Men den måde, det bliver præsenteret i de traditionelle medier, den er ikke særlig tiltalende for mange unge i dag. De vil hellere, eller de vil helst have eller bliver oplyst, ikke måske på en bare kun underholdende måde, men også på en konstruktiv måde. Altså, de vil ikke have det der konfrontatoriske tilgang, som mange medier stadigvæk har. De vil have lidt mere konstruktiv, løsningsorienteret journalistik. De vil gerne finde sig selv i avisen. Ikke nødvendigvis sådan optisk, så at vi nu bare klæder os i ungdomsdragter og så videre, men de skal gerne finde sig selv i de emner, vi rapporterer om. Og der synes vi, at vi har stadigvæk en lang vej at gå, men vi er på vejen derhen. Altså vi vil gerne være mere konstruktiv, mere åben for at vise flere perspektiv. Ikke bare de gamle hvide mands perspektiv og de gamle kvinders perspektiv, men også de unges perspektiver. Hvordan er det egentlig at være ung i Nordslesvig i år 2025? Hvilke udfordringer har unge her? Hvorfor flytter de til København, til Aarhus, til Hamburg? Hvorfor kommer de ikke tilbage? Og det skal vi ikke snakke med politikere om, det skal vi tale med de unge om. Altså, hvad synes de egentlig, hvad er vigtigt for dem? Den har vi begyndt nu. Cornelius, hvad I for mange af læseren er fra ungdom? Det kan jeg desværre ikke svare på. Vi har ikke de tal. Altså, vi har undersøgelser, men dem, der deltager i sådan en undersøgelse, det er ofte de ældre, fordi de har lidt mere tid end de unge. Okay. Så de deltager i undersøgelser og svarer på alle vores spørgsmål. Men om de nu også er vores kernelæsere, ja, det er de selvfølgelig også, men vi kan ikke rigtig sige det. Altså, vi har analysedata fra vores app og website, men vi kan ikke se, vi bruger ikke Google, eftersom vi altså i mindretallet besluttede vi os for ikke at samle ind så mange data, at vi kan se, om du er mand eller kvinde, eller hvor gammel du er, og så videre. Det kan vi ikke se, så det ved vi ikke rigtigt om. Men selvfølgelig er der for få af de unge, der læser os. Det er vi helt bevidste om. Kan du gætte, hvor store i procentdel af dem er fra ungdom? Det er svært at gætte, men jeg kan sige en ting. Altså, der er altså ungdom, de læser slet ikke tekst. Altså, de konsumerer mere video og podcast og sådan noget. De læser ikke længere tekst. Altså, det gjorde de måske for 20 år siden, eller måske også for 10 år siden. Men nu så konsumerer de video. Altså, det her format, som vi nu producerer, det er noget for de unge. Hvis vi kigger på tallene for vores videoindhold, så går tallene op for de unge. Og så, når vi kigger på tekst, så ligger tallene ret lavt. Du tror, at det er fra ungdom, de som kigger på video af unge? Ja, men mange af dem, altså hvis unge konsumerer nyheder, så er det på video. Det er meget med explainer videos og sådan noget. Og det skal vi også nå til, at vi producerer explainer videos, altså videos, hvor vi tager store begivenheder eller store udfordringer i samfundet eller i mindretallet og forklare dem på en enkel måde. Ikke fordi de unge er dumme, men de har ikke tid. De har så meget, de skal nu for tiden. Altså, de har så meget, de skal. Og der skal vi bare finde en plads og være der for dem også. På en måde, som de kan bruge.
Og det er desværre ikke længere tekst for de fleste, det er video eller audio, altså podcast. Cornelius, vil de danske mindretal foretrække de danske aviser og andre danske oplysninger på nettet, frem for det Nordslesvigske, fordi måske der er flere oplysninger, flere valgmuligheder for dem. Ja, altså det tyske mindretal, de læser selvfølgelig også de danske medier og kigger på dansk tv og lytter på dansk radio, og det har vi det også fint med. Altså vi synes, det er godt, at folk konsumerer så meget nyheder og viden og oplysning, som de overhovedet kan. Og vi ser os som en del af det hele. Og til det at være en del af det tyske mindretal i Sønderjylland, hører det at også læse der Nordschleswiger, men ikke at kunne læse der Nordschleswiger. Vi er absolut klar over det, og det er også derfor, vi har besluttet os for ikke længere skrive om småting som indbrudstyve, hvis der bare var et indbrud i et skur i Løm Kloster, så skriver vi ikke længere om det. Altså vi skriver først, når det bliver flere indbrud i Løm Kloster, som foregår på den samme måde, og hvor politiet tænker, nu er der måske noget større i gang. Men vi skriver ikke længere om de små ting, som de andre også skriver om. Fordi de har større redaktioner, de har flere møder. Vi fokuserer om det, der har med mindretallet at gøre. Og der er relevant for mindretallet og for folk i mindretallet, som andre ikke skriver om. Det er vores opgave, som jeg sagde, en slags public service medie fra mindretallet. Og ellers er vi koster jo ikke noget. Hvis du vil have den trykte avis, papiravisen, så koster vi stadigvæk noget. Men den digitale del, den er gratis. Og derfor ser vi de danske medier og de andre medier ikke som konkurrenter, men som venner næsten. Altså vi arbejder også sammen. I er konkurrence? Nej, vi arbejder sammen med dem her i redaktionen. Altså de bor hernede ved siden af Jyske Vestkysten, og også i Haderslev. Og i Sønderborg sidder vi også sammen med Jyske Vestkysten, altså den danske lokalavis eller regionale avis. Og vi betragter dem ikke som konkurrenter længere, men hvis de har noget spændende, som vi ikke har, så har vi en aftale, at vi også gerne må skrive om det og oversætte det til tysk. Og de må også gerne tage indhold fra os og oversætte det til dansk og bruge det i deres avis. Så vi er faktisk venner. De danske aviser er ikke konkurrence. Hvad med tyske? Ja, tyske aviser. Det måske konkurrence? Ja, absolut. Hvis folk gerne læser Der Spiegel, eller Tagesschau, eller Bild, eller hvad ved jeg, de store tyske mediehuse, de er konkurrenter. De ser ikke os som konkurrenter, fordi vi er så bitte små. Men selvfølgelig er det konkurrence. Og det de gør, de præsterer altså i det digitale univers, altså med videoer, med TikTok, med Instagram, alt det de gør, det forventer folk også, at vi gør. Vi har ikke så mange penge, som de har. Vi har ikke de samme ressourcer, som de har. Vi skal altid finde veje og være relevante for vores målgruppe, samtidig med, at vi ikke har de samme ressourcer, som de store mediehuse har. Og der er vi i en heldig situation, at takket være den digitale udvikling, så kan man med rigtig få midler nå rigtig langt. Vi har stort set en website, som fungerer så godt som de store websites og så videre. Og så fokuserer vi bare på de emner, som vi synes er relevante for vores målgruppe. Og alt det andet, det kan de andre gå og lave. Det gør vi ikke længere. Altså, vi skriver ikke længere om politik i Berlin i Tyskland. Det gør vi ikke længere. Det kan de selv gøre. Vi skriver om det, der er vigtigt for folk her i Nordschleswig. Og hvis noget i Berlin skulle være vigtigt for det tyske mindretal i Nordschleswig, så skriver vi selvfølgelig om det. Men alt andet, det gør vi ikke længere. Så vi har fokus
Det er vores salgsargument, vil jeg nok sige. Altså, jeg tror, at det er vigtigste mål for de tyske mindretalsorganisationer er at fremme det tyske sprog og kultur i Nordslesvig. Så taler alle medarbejderne tysker på hinanden. Ja. Vi er alle sammen tysktalende. Der er flere, der kommer fra Tyskland. De fleste bor her i Danmark, altså i Nordslesvig, men der oprindeligt kommer fra Tyskland, som jeg for eksempel. Men vi er også flere, der kommer fra mindretallet. Men her i redaktionen taler vi tysk med hinanden. Gang imellem bliver det også talt sønderjysk, men det er ikke alle, der forstår sønderjysk. Jeg forstår godt nok sønderjysk, men jeg kan ikke selv tale. Så ja, der bliver talt tysk her i huset, ja. Er alle udvendige og indvendige meddelelse på tysk? Ja, alt kommunikation foregår på tysk. Det mere uformelle, det foregår egentlig også på tysk. Altså vi skriver kun på tysk, altså nyhederne, de er kun på tysk. Video, podcast, alt er på tysk. Vores interne kommunikation, altså vores planlægning, vores redaktionelle møder, alt foregår på tysk. Det hele foregår på tysk. Jeg synes, at alle virksomheder og begivenheder på tysk. Ja, altså alt, der foregår i mindretallet, foregår på tysk. Altså, hvis du går på en læsning på biblioteket, så er den på tysk i de fleste tilfælde. Ellers så vil det være en, der oversætter til tysk. Vi taler også selvfølgelig med danske politikere, med folk, der kun taler dansk. Selvfølgelig taler vi dansk med folk, som vi laver et interview med. Men når vi skriver artikel, så bliver den skrevet på tysk, og så oversætter vi citaterne fra de danske kilder til tysk. Også undervisning i skolerne foregår på tysk, bortset fra dansk undervisning. Alt, som foregår i mindretallet, foregår på tysk, og det vi får støtte fra Tyskland for at holde det tyske sprog i Nordslesvig i live. Ja. Cornelius, jeg vil gerne snakke med dig om udfordringer. Ja. Du har nævnt måske, at tiltrække unge er en af udfordringerne. Absolut, ja. Hvad er udfordringerne med at fremme det nordslesviger og de tyske sprog i Nordslesvig? Ja, det er nemlig vores opgave, kan man sige, at vi skal fremme det tyske sprog i Nordslesvig. Og det gør vi ved at fortsætte med at kun skrive på tysk. Nu er det jo teknisk muligt, at man bare oversætter i browseren eller hvad som helst. Altså med kunstig intelligens er det ikke længere så bøvlet at bare oversætte. Men vi skriver kun på tysk, og her i redaktionen taler vi også kun tysk. Altså der er et par stykker, som også en gang imellem snakker sønderjysk. Når vi holder redaktionsmøde, så skal det kun på tysk. For os er det egentlig ikke en udfordring, fordi vi kan sætte vores egen dagsorden og sådan lidt. Altså, vi er her for det tyske mindretal. Den bliver måske mindre, men egentlig vokser den også lige nu lidt. Altså, der er flere og flere tilflyttere fra Tyskland, der også gerne vil, altså ikke alle, men en del af dem, de vil gerne være med i det tyske mindretal, og gerne vil bevare den tyske kultur her i Sønderjylland. Så vi er ikke så bekymret for, at tysk som sprog uddør her i Danmark. Det er mere det med, at taler folk det i hverdagen, altså taler de det derhjemme. Og det gør de stort set ikke i den udstrækning, som de gjorde engang. Altså, der bliver talt mere og mere rigsdansk, og det er selvfølgelig en udfordring. Måske især blandt unge. Ja, det kan man godt sige. Kan jeg vise dig nogle ting? Ja, selvfølgelig. Okay. Ja. De er fra danske sundhedstjeneste i Tyskland, i Sydslesvig. Det er en af ansatte, Caroline. Hun sagde, gennem Carolines mangeårige arbejde i sundhedstjeneste, er der sket spændende udviklinger. Særligt det danske sprog er blevet mindre synlig, hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu
har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejdet sker på tysk. Der er lidt en skam, at vi ikke kan tiltrække flere med dansk som modersmål. Så måske her i Nordslesvig, det er samme problem. Måske her er tysk mindre og mindre synlig i Nordslesvig. Ja, måske det, men altså mindretallet arbejder jo på det. Altså vi arbejder jo på det med at være til stede, med at være der, med at skrive. Altså vi har ikke problem med at få nok læsere. Vi har mange læsere, men selvfølgelig er det sådan, at folk bliver assimileret i det danske samfund, at de forsvinder, altså de flytter til København, at de flytter til Aarhus, at de gifter sig måske med en dansker, lige præcis, og så taler de dansk derhjemme, og så præcis. Taler børnene kun dansk måske, og så videre. Men jeg tror egentlig, at tallene er ret konstante her, også når det gælder skolevæsenet og så videre. Så der er rigtig mange, der stadigvæk der besøger de tyske skoler og børnehaver. Og altså det er jo vores opgave at holde mindretallet i live og at holde sprog i live. Det tror vi er vi fornuftig vej, men selvfølgelig er det en udfordring, som hele mindretallet kæmper med. Specielt når, altså til eksempel med byskilterne, altså når du kører ind i Aabenraa, så står der kun Aabenraa. Når du kører ind til Flensborg, så står der Flensburg og Flensborg på dansk også. Og det er bare en lille ting, men det viser også lidt, hvor meget folk egentlig ved om mindretallet her også i regionen og i Danmark. Og i København og i Aalborg og Aarhus, der finder du ikke rigtig mange, der ved om det tyske mindretal i Sønderjylland. Det er ikke så kendt, at vi findes. Det arbejder mindretallet jo også på hver eneste dag, og det arbejder vi også på med at være der, også på Christiansborg. Vi har en reporter på Christiansborg, altså i Folketinget også, som stiller spørgsmål og så videre, og gør opmærksom på, at vi findes. Så ja, vi arbejder på det. Bekymrer du dig om de tyske sports fremtid? I Danmark, absolut. Ja. Men det har med at gøre med det danske skolevæsen og universiteterne. Altså, jeg tror ikke, at det tyske mindretal forsvinder, og at de holder op med at tale dansk. Det tror jeg egentlig ikke. Men jeg tror, at det tyske forsvinder mere og mere i danskernes hverdag. For mange år, altså da jeg var barn, og man kom til Danmark, og der var rigtig mange, der så på tysk tv, eller talte tysk med tyske turister og så videre. Det gør man ikke længere. Altså folk lærer ikke tysk i Danmark. Altså danskerne, de lærer ikke tysk, de lærer engelsk, og så måske spansk eller fransk eller til og med kinesisk, men ikke tysk. Og det er egentlig ret bekymrende, synes jeg, fordi Tyskland er jo Danmarks største handelspartner, bortset fra USA, men der ved man jo nu slet ikke, hvad som sker. Ikke bare her i regionen, også i København og i Nordjylland på Fyn, er det rigtig vigtigt at kunne tale tysk, men det kan danskerne ikke længere. Det er sørgeligt. Altså det kan vi jo ikke ændre på som tysk avis, men det er bare noget, hvor jeg synes, at det går den forkerte vej. Er penge en af udfordringerne? For os som avis, nej. Nej, okay. Jo, selvfølgelig. Vi får mediestøtte fra den danske stat. Tilskud fra danske stat. Fra den danske stat, som alle på lige fod med alle andre medier i Danmark. Og så får vi tilskud fra det tyske mindretal, som får pengene fra Tyskland. Vores udgiver er det tyske mindretal, altså deres forbund, BDN. Der får vi pengene fra. Så vi er en gratis på nettet. Okay. Vi har ikke betalingsmure. Det har vi besluttet, fordi vi vil gerne ud til så mange som muligt. Vi vil, at alle, der vil, kan læse, hvad der sker i det tyske mindretal. Og det skal de ikke betale for. Er det nok tilskud? Altså, det er nok til det, vi gør nu. Men det bliver jo ikke nemmere med, at vi skal producere podcast, video, at vi skal være på de sociale medier, vi skal stadigvæk skrive tekst, vi skal stadigvæk producere en printet avis hver en uge. Vi skal så meget nu, som vi ikke skulle for 10-20 år siden. Altså vi skal levere det, en stor medievirksomhed kan producere.
men bare med ganske beskeden budget. Altså vi er virkelig heldige, når vi sammenligner os med folk i andre mindretal, altså i Polen eller i Ungarn. Vi vil gerne have mere penge, men det er også fint, hvis vi bare kan beholde de penge, vi får. Så er vi også lykkelige med det. Men er det nok reklamer? Jeg ikke siger mange reklamer. Det er rigtigt. Vi har ikke så meget reklame, og det er vi jo egentlig også glade for vores læsers skyld, fordi så er vores website og vores app, de er meget clean. Altså der er ikke så meget, der blinker og lyser. Altså vi har lidt reklame med, men det er ikke noget, vi går op i, fordi altså det koster bare at have nogen, der sørger for, at vi har altså en annonceafdeling, en ansat, som beskæftiger sig med reklame. Den skal jo også finansieres. Altså han skal tjene ind, eller hun skal tjene ind de penge. Og som avis med kun en rækkevidde, som vi har, med en målgruppe på 15.000, så kan du ikke sælge så mange annoncer til så høj en pris, at det betaler sig at ansætte en annoncemedarbejder. Hvis der er nogen, der gerne vil annoncere på vores website, eller i vores app, eller i den trykte avis, så er de velkommen til det, og så tager vi også pengene. Og det er også de store aviser i øvrigt, der ikke længere gør. Altså alle de store mediehuse, de satser nu mere og mere på abonnenter eller brugerbetaling, og ikke længere på annoncerne. Fordi det er først og fremmest Google og Facebook og de store amerikanske IT-virksomheder, der tjener penge med de annoncer. Medierne, journalismen, den bliver brugerbetalt. Er der nogle forskelle mellem det tyske sprog, som I bruger i Nordslesvig, og det tyske sprog i Tyskland? Selvfølgelig er det det, ja. Vi prøver ikke at bruge sådan at sige, dialekt i den måde, vi skriver på. Altså vi skriver på Hochdeutsch. Når folk taler, så er det Nordschleswig-Deutsch, kalder vi det for. Altså det er lidt sådan noget blandet med lidt dansk og danismer og lidt sådan, måske lidt blødere end den nordtyske dialekt. Men vi skriver på rigtig tysk, så at sige. Okay. Men I har mange videopodcasts, der er på måske nordslesvigsk tysk. Ja, altså folk vi taler med, taler nordslesvig-tysk. Journalisterne selv, de taler ikke nordslesvig-tysk. De taler Hochdeutsch. Folk må gerne svare på nordslesvig-tysk, og det synes vi også er egentlig dejligt at have med. Altså at have det der lokale, regionale præg også i sproget. At man også kan høre, at folk kommer fra Nordslesvig. Nu kommer jeg selv ikke fra Nordslesvig, så der er flere andre kolleger, som heller ikke kommer fra Nordslesvig. Men vi vil også gerne, at flere journalister, som vi ansatte, de unge, at de kommer fra Nordslesvig, de må også gerne tale, så at sige, Nordslesvig-Deutsch. Så det er vi helt fint med, hvis de har lidt dialekt eller sådan noget. Det er jo et særpræg her i Nordslesvig, som vi er glade for. Cornelius, opfattes de nordslesvigske tyske som en af dialekterne af det tyske sprog? Om det betragtes som en tysk dialekt? Ja. Officielt? Nej, ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Det er ikke en officiel dialekt, men det er bare en måde at tale tysk på, som er meget, som mange synes er lidt sjovt måske også, fordi den blander så meget mellem sprogene, altså mellem dansk og tysk og sønderjysk. Men det der Nordschleswig-Deutsch, det opstår, når folk her fra Nordschleswig prøver at tale rigtig Deutsch. Så hvis du er opvokset her og prøver at tale tysk med en tysker, så lyder det måske lidt anderledes, end det ville gøre, hvis du har vokset op syd for grænsen. Jeg synes, det er charmerende, og det skulle måske anerkendes som dialekt. Ja. Tusind tak. Selv tak. Ja. Det var hyggeligt at du med. Tusind tak.